1, 2, 3. Goddag og velkommen her til Historiske Rejsers rejse, der går i murens fald. Der blev lavet en del rejser, der hed I murens fald i efteråret 2014, da man fejrede, at det var 25 år siden, at Berlinmuren den var faldet. De gik alle sammen udelukkende til Berlin. Den her rejse, det er et forsøg på også ud fra en historisk vinkel at brede det billede ud til hele DDR. Vi har ikke glemt Berlin, men vi har et stort fokus på både Leipzig og Dresden og den grænseovergang, som der ligger, der hedder Helmstedt-Marienborn, som der ligger på grænsen, hvad kan man sige, mellem de to vigtigste dele af de to gamle Tysklande. Hvis man prøver at løbe sådan turen igennem, jamen så har vi en første dag. Vi starter i København, ned over Fyn, Kolding, og så kører vi ellers sydpå. Vi gør det ikke vildt historisk, udover de foredrag, der er i bussen. Men vi har et enkelt stop, hvor vi forsøger at lægge op til noget generelt Tysklands historie. Det vil sige, at vi besøger nede på Lüneburger Heide, Tiemel Oberg, hvor der er et meget lille mindesmærke over det sted, hvor Montgomery og von Friedeburg de underskrev, hvad kan man sige, det der sidenhen blev frihedsbudskabet, altså dermed, hvor de tyske tropper i Danmark, Nordvesttyskland og Holland, de befandt sig. Derefter så kører vi til vores hotel, der ligger ved Helmstedt, og overnatter. Næste morgen, der siger vi farvel til Helmstedt og kører ud i området, det vil sige, at vi kører ud til Høtensleben, hvor man har et meget, meget fint stykke bevaret gammel grænse, hvoraf at vi får en til at fortælle om den grænseudbygning, der var. Det vil så sige, hvordan at sikkerhedszonerne de tog mere og mere om sig, hvordan der var landsbyer, der blev flyttet, hvordan det blev mere og mere umuligt at flygte ud i de områder, hvordan der kom skudbefalinger og så fremdeles. Vi kører efterfølgende til frokost, og så får vi en rundvisning på selve grænseanlægget, Helmstedt-Marienborn, og på den østtyske side, der også er et mindesmærke, og det er selvfølgelig igen også noget omkring, hvordan kontrollen den foregik med den trafik, som der var, hvordan der i nogle tider var meget kold luft mellem de to Tysklande, og hvordan der til andre tider egentlig var et samarbejde, som måske ikke blev meldt ud i offentligheden, men som man alligevel bagefter har kunnet se. Når vi engang er blevet meget kloge på disse ting, jamen så fortsætter vi videre et par timers kørsel til Dresden, hvor vi skal bo i 3 nætter på et centralt hotel. Næste dag, det vil sige tredje dagen, der fokuserer vi på Dresden. Vi ser naturligvis undervejs den skønne renæssance- og barokby med Frauenkirche, Kreuzkirche, Semperoperaen og Tvinger, men det er ikke det, der er vores hovedfokus. Hovedfokus er murens fald og DDR. Dresden havde den betydning, at det var i den by, hvor blandt andet at flygtningetogene de kørte igennem ned fra Budapest og fra Prag, hvor de fik deres såkaldte skændselstur igennem, men i virkeligheden, jamen, så var der jo mange, der gerne ville have hoppet på de toge fra DDR's side. Der er blandt andet også, det var i Dresden første gang, at man så, at styret det vaklede i den måde, at de gik til demonstranterne på, og meget af det havde deres udgangspunkt i de to førnævnte kirker, Kreuzkirche og Frauenkirche, som var naturlige steder for oppositionen dengang. Naturligvis er der også fritid til de førnævnte seværdigheder i Dresden. Det var ligesom tredje dagen. På fjerde dagen på vores tur, jamen der vil vi køre til Leipzig, som på mange måder var arnested. Det sted, hvor egentlig at demonstrationerne og den folkelige opposition, der havde sit udgangspunkt tilbage i starten af 80'erne, der i Nikolajkirke var der 2 præster, der begyndte mere om mandagen at arrangere nogle små protestgudstjenester, som efterhånden blev hvad kan man sige, sat i system og bredte sig til andre byer, men det var hele tiden Leipzig, som var hovedkernen og hovedorganisatoren bag disse. Det får vi en rundtur rundt i Leipzig, som viser omkring det, der fokuserer på de store demonstrationer, og som slutter af i Stasis gamle hovedkvarter i Leipzig, Runde Ecke. Der er god tid til også at være i den meget fine by Leipzig, hvor der er en gammel markedshal, der er Bachs Kirke, der er en meget fornem banegård, og så fremdeles. Først hen sidst på eftermiddagen returnerer vi til Dresden, hvor vi er, hvor der kan spises til aftensmad om aftenen. På femte dagen, der forlader vi Dresden, kører mod Potsdam i første omgang, og i Potsdam er der godt gang i programmet. Vi starter med at se Stasis fængsel, der ligger i Potsdam, der hedder Lindenstraße. Utroligt, så lå det midt inde i de gamle handelsgader, og stort set uden rigtigt at blive opdaget, fordi i DDR-tiden stillede man ikke spørgsmål. Det er i øvrigt
et sted, som også har en vinkel hen på selve murens fald, da det udgjorde i overgangstiden hen efter murens fald en form for demokratihus. Hele den fortælling kommer vi også ind på Lindenstraße, som er en blanding af fængselsceller og overgang ind til demokrati. Efter det spises der frokost, så tager vi til Cecilienhof. Det er lidt mere generelt til koldkrigshistorien, men kan der, hvad kan man sige, hvor man får nogle mere lange linjer. Det var her, det blev besluttet, at Tyskland og Berlin skulle deles i 4 sektorer. Det var her, at de polske grænser blev flyttet, de baltiske lande blev indlemmet i Sovjetunionen, og så fremdeles. Det er den store historie, det er den interessante historie. Vi går fra Cecilienhof, og så går vi ud igennem parken og ud til Glieninger Brygge, hvor der netop er blevet åbnet et nyt museum, Villa Schöningen, der fortæller om spionudvekslingshistorien. Og der er blevet udvekslet mange spioner, og dem får vi, de historier foldes ud ved Villa Schöningen og ved Glieninger Brygge. Derefter kører vi til vores hotel ved Alexanderplatz, hvor vi indkvarterer os. Og på 6. dagen, der har vi fuldt program, der er vores hele dag i Berlin. Man kan vælge den fra, men man kan selvfølgelig også vælge den til. Vælger man den til, så starter vi med at køre ud til Schloss Schönhausen, eller Niederschönhausen, som ligger i Pankow, mest af alt kendt for at være det slot, hvor DDR's præsident holdt til. Men det var altså i overgangen ved murens fald også det sted, hvor de afgørende 2+4 forhandlinger, det vil sige de 4 allierede magter, Sovjetunionen, USA, Storbritannien og Frankrig, at de mødtes med de 2 Tysklande om at genforene Tyskland. Den historie får vi. Om eftermiddagen, jamen der kører vi via Bornholmerstraße, hvor det berømte murfald det foregik, og så ellers ned til Midtbyen, hvor at man kan vælge at gå en tur med mig i det klassiske Berlin, men hvor jeg også prøver at fortælle noget om DDR's arkitektur og forsøg på at erobre den klassiske del. Og efter det, jamen så er der lidt fritid i Berlin næste morgen, der kører vi hjem af, det er 7. dagen, og der bliver der en enkelt historiereference, og det er fordi, at Otto von Bismarck, som jo altså holdt til i Lauenburg, jamen der kører vi lige ind omkring hans hjem, og også det store museum, som der er, for lige at få noget historisk, selvfølgelig, det er historiske rejser. Historiske rejser, vi har denne rejse til 5.599 i november måned. Håber at se jer der. Vi skal altså